Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. Hej, velkommen til. I dag der skal vi snakke om overtime. Reglerne de er i regel 3-1-3, og det står faktisk alle sammen i de her regler. Der er dog nogen omkring penalties, der går ind i overtime fra den regulære kamp, som står nogle andre steder, men selve reglen omkring overtime står alt sammen i regel 3-3, og linket det er i beskrivelsen her nedenunder. Vi har afsluttet en kamp, som efter ordinær tid står lige. Så hvad sker der så? Det første, der sker, det er coin toss, hvor vinderen kan bestemme, om de vil have bolden, eller hvilken endzone man spiller i. Så starter det er en hold for første down og 10 fra B25. Og B25, det vil sige, at man står på defense 25. Så kører man en serie af downs. Det vil sige, at hvis man nu får en ny første down, så fortsætter spillet. Hvis man mister bolden og dermed mister bryder den her kontinuitet af downs, så får det andet hold mulighed for at få bolden igen fra den samme 25-yard-linje, kørende mod den samme endzone. Hvis hold A de scorer, selvom det er touchdown, så får B altså også muligheden for første down og 10 fra 25-yard-linjen. Så der er en reel difference også her i forhold til NFL. Hvis der stadigvæk er uafgjort efter den første overtime-periode, så er det det hold, der tabte coin toss, der vælger. Og efter tredje periode, så er det det hold, der vandt coin toss, der vælger, og så fremdeles. Sådan at det, der vandt, de vælger i ulige perioder, og dem, der tabte, de vælger i lige perioder. Og så kører vi stadigvæk første down og 10 fra B25 og ind. Og for tredje overtime periode, så er der ikke noget, der hedder 1 points conversions på PAT. Det vil sige, at man må gerne sparke og forsøge at få 1 point, men man kan bare ikke score 1 point. Og det er et forsøg på at få afgjort den her overtime. Der er selvfølgelig også et par specielle ting ved overtime. Generelt set kan man sige, sådan en lille sammenligning, det er, at overtime det behandler vi lidt ligesom PAT. Det vil sige, at gameclock den står stille, men playklokken, altså 40-25 sekunders ur, det er stadigvæk gældende. Der er en timeout per overtidsperiode til begge hold selvfølgelig. Og hvis der sker en fejl efter change of possession, det kunne være i den første serie af overtidsperiode, der er fumbler offense, defense de samler bolden op, løber ned til touchdown, hvor at der er så en, der begår clipping, før bolden kommer ind til touchdown. Så tilhører bolden hold B, første down 10 ved 25-yard-linjen på vej ind, fordi at den her straf, den annullerer scoren, men til gengæld, så går den ikke ind i, altså den kan ikke udmåles fra det næste spot. Det kan den kun, hvis det er en straf, der medfører udvisning, eller det er en unsportsmanlike conduct. Og det er det, vi kalder fejl, der hopper. Så i samme scenarie, hvor offense de fumbler, defense samler bolden op og løber ned til touchdown, ned på 10-linjen, så jubler nummer 56 alt for meget og laver seksuelle referencer et eller andet, trænger en unsportsmanlike conduct, så bliver scoringen annulleret, og det her første down og 10 fra 40-yard-linjen i stedet for, fordi den straf, den kan blive udmålet. Kampen, den slutter så, hvis der efter en overtidsperiode, det vil sige, at begge hold, de har haft deres possession, at det ene hold, det fører, det kunne være, at det første hold, det skruede et field goal, og det næste hold, det så skruede et touchdown. Eller som i det her tilfælde, hvor i første possession series, at hold B, de scorer, så behøver hold B ikke at sætte deres egen possession i gang. Og det var på den her måde, som Søllerød Golddiggers vandt semifinalen i 2012 og kom i med et bold på.
Næste video, det bliver omkring brugen af video, radio og telefon på sidelinjen og i kampen. Og indtil da, så ønsker DAFs dommerudvalg en rigtig, rigtig god sæson til alle trænere, spillere, tilskuere og selvfølgelig også dommere.